Er hun defensiv? Nej. Okay. Okay. Har min lystrå? Nej. Har min en kæreste? Vildt spørgsmål at stille lige. Nej, det har hun ikke. Ej. Så kan jeg bare spørge mig sammen. Har min en kæreste? Nej. Nej. Er min dansk? Nej. Åh, nu skal jeg tænke mig om her. Er min dansk? Nej. Men jeg gælder på Julia. Så gælder jeg på Linda. Jeg gælder først. Ja, hvis du er rigtig, så vinder du. Hvis du er rigtig. Var jeg rigtig? Ja, mig! Og min Linda? Ja. Ej! Ej. Du skal vise den til kameraet. Ja. Så du den? Nej! Okay, er min defensiv spiller? Ja. Det er svært. Hvorfor skiller vi os ikke mere ud fra hinanden? Der er min kæreste. Ja. Okay. Har min også kæreste? Ja. Har persons kæreste noget med fodbold at gøre? Om det så er spiller eller dommer eller... Ja. Ja? Det er. Det var et godt spørgsmål lidt af. Okay, min dansker. Nej. Er min mørkhåret? Ja. Kommer min fra Norge? Ja. Yes. Er min herre? Nej. Sæt! Er min Tina? Ja! Ja, hvor lykkeligt! Det var Helena. Ja! Jeg starter igen. Har personen en kæreste? Nej. Jeg tror, jeg har min person lyst for. Jeg er usikker. Nej. Den er jo god at spørge. Er min person under 20? Nej. Okay. Min defensiv. Er min dansk? Nej. Er min dansk? Ja. Er min... Australisk. Ja. Er min keeper? Ja. Nej. Hvorfor gættede du ikke? Jeg gætter, hvem det er nu. Ja, men jeg kunne ikke lide de her tre, så kunne jeg spille. Is it Jenna? Ja. Hvem tror du, det er? Jamen, det må være en grøn. Nej, Svane. Nej. Nå, så pak det op. Tak for kamp. Det var også lidt. Så det. Man kan da altså bruge det. Nej, julekugler. De må få mit træ.